til holdløbet var der tilmeldt 100 hold med ca. 500 deltagere. Ruten gik fra Forum Hortens af Sundvej og Haldrupvej mod Odder. Efter en slynge ved Falling vendte man tilbage samme vej, dog med en ekstra slynge ved Søvind. Borgmester Peter Sørensen blev udstyret med en startpistol. Præcis klokken 10 affyrede han pistolen, og det første ungdomshold kunne begive sig ud på ruten.